Hvad der sker nu? Der sker det, at jeg har fået pakket mine ting sammen her, jeg skal bruge. Til at skulle ordne din autocamper. Ja. Det er så kun en nat til gengæld, så ikke 24 timer. Ja jo, det kan man godt sige. Nej, for så skal jeg først komme her først hjem i morgen til morgen efter aften. Det gider. Nå ja, det gider vi ikke, nej. Nej. Så længe kan vi ikke undvære hinanden. Nej. Det er også det, der er den gode ting med de her overnatte en nat i. Det betyder, at jeg kun behøver overnatte en nat. Jeg behøver ikke overnatte de 24 timer. Vi så bare lige min trøje. Ja, hvorfor har du fået den her? Det er mig, der har købt den til dig. Har du noget drik med? Yes. Det har jeg. Lægger lige det her ud. Okay. Udenfor. Hvorfor lægger du ud, når jeg lige vil bare stå her? Sige farvel til dig. Ja, jeg står der her. Jeg ser her. Det er det, der er lavet. Jeg ser her. Det her. Og den der. Den bilen. Og så skal jeg til sådan om. Du laver video, og jeg laver video. Slet. Jeg er lidt koldt, det er derfor, jeg går ind med fødderne. Jeg tror altså, jeg er nødt til at skifte sandaler. Jeg kan ikke købe min hjemmesko. Smus. Jeg skal dig. Jeg skal også dig. Det er langt, ikke? Ja, det er. Jeg håber, at vender tilbage i morgen. Gør du? Nej. Jo. Jo. Jeg kan ikke undvære dig, skal jeg. Kan jeg ikke undvære dig? Finder du stadigvæk, eller hvad? Ja. Nå, fedt. Det gør vi, Musse. Dine bukserben. Dine nye bukser. Ja. Vi ses i morgen. Hils. Kør forsigtigt. I lige måde. Elsker også dig. Hej.
du kører forbi? Eller filmer du i dag? En ostehaje. Der har du der. Det gør det lige der. Tid til at filme lidt. Ellers ved jeg ikke, hvad jeg skal lave. Og ordet op lidt derude. Jeg har spist lidt, men det var ikke sådan. Det var ikke lækkert. Jeg sidder og spiser. Det har jeg også. Ikke. Stadigvæk film. Og jeg er stadigvæk lidt forkølet. Så. Snart 7 år siden gikk jeg her inn i skolegården på Vestland skole for første gang. Jeg hadde en ny kjole, nye sko og en kjempe stor rosa sekk med nippene over. Jeg var nervøs ute, og det er jeg nå også. Jeg synes det var skummelt, da vi akkurat satt her i denne gymsalen. Jeg var bare den god gang. Pine. Der kom bare, at den kan lave med perler, selvom det er her. Og må så se film, imens jeg fangede i sofaen. Jeg er blandt mine serier, så... Jeg er stadigvæk også ser jeg. Åh, den er lige seng. Den er lige taget en kamerum med nok sende. Så. Ja. Jeg er lidt smart træt. Flyt og flyde. Så. Der er lige to spil. Jo, nu er det et par gange, jeg ved ikke hvorfor. Især udenfor. Men det er en god serie. Ja, hvad bliver det? Så kan det være i morgen, når vi leger med perler. Eller lave perler, lege med perler, eller hvad den hedder. Så... Jeg skal nok lige sige godnat, når der er. Jeg går i seng. Tror jeg vil sige godnat herfra. Hej, nu er jeg i dag. Så nu har jeg kommet hit til hotellet. På fjellet. Så. Du har sovet godt. Vi ses i morgen. Det er godt, du er ude. 0% sliten er du.
Det er lidt svært at være ude. Hvad er det for sjæl? Eller sådan. Jeg sagde godnat, men jeg synes, man var lidt ulækker. Jeg forstår ikke, hvorfor de kan lide lys. Godmorgen, dog. Hov, hvorfor afslutter jeg, hvorfor er jeg på den video her nu? Det er fordi, der hun har fået det dårligt. Så det er mig, der afslutter den. Tusind tak, fordi I gad sig med på den her video. Hvor på min kanal og se det næste, eller se det første afsnit af min nye serie, der hedder Overnatter et sted. Overnatter i eller på, flabla, blabla, prik, prik, prik. Så tusind tak, fordi I gad sig med. Hej.